velkommen til den her video. I dag skal vi lave noget bordtennis, som I elsker jo. Og vi har Niklas med, som er med på kanalen jo. Så ja, han er der. Men i dag skal vi lave noget rigtig specielt. Vi skal lave noget forfedt bordtennis. Det er hvor at vi spiller rundt om bordet. Det optager vi så ikke, fordi vi har ikke et stativ endnu, men det får vi snart. Det køber jeg i hvert fald. Og så, så når man er kommet i finalen, hvis man taber med en, så den bliver 3-2, så skal man ikke en så slem challenge, altså en udfordring. Og hvis man taber med 2, så er en mellemudfordring. Og hvis man taber til 3-0, så skal man få en rigtig slem udfordring. Så der er op hos mig. Det kan godt være, det bliver en lidt kort video, men det håber vi ikke. Det kan være måske 6 minutter. Men vi ses. Eller vi kommer ind til det nu. Ja, nu er det Niklas mod Markus. Så ja. Og Niklas med saven. 1-0. Yes. Jeg vil ikke tabe det her. Yes. 2-1. Så du skal have en mellem-challenge, så det kommer her. Han skal lave salt, eller han skal ikke lave det, han skal spise det. Mm. Nej, du skal ikke spille en kolde ud af vaskevasken. Ja. Og helt godt til. Det er lige meget, bare helt. Sådan. Det er fint. Så ja. Sådan der. Kulde så lidt. Nej, jeg har ikke dø i salt. Men han må spytte ud igen. Skal jeg bare have din mund? Ja. Mm. Du skal have det i 10 sekunder. Jeg hælder lidt det der ved. Velkommen. I 10 sekunder? Ja. 3, mark. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så ja, nu kommer Markus vælger at tage. Ja. Eller, nej, jeg gør det selv. Markus skal. Nej, du gør. Jo, jeg gør. Du var det men. Markus, han skal tage peber. Ja, nej, du gør lige på mig. Hallo, så kom frem med din hånd. Du skal sgu ikke gøre det så på mig. Så gør du, kom med din hånd. Hvad skal du gøre? Hvad vi går op og henter vand. Ja, sådan der. Slap af, knæk, mand. Slap af, knæk. Vent, vi skal lige se. Bæver. Markus, skal du spise det? 3, 2, 1. Nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Er det stærkt? Ja, det kan jeg lide. Hvordan har du det, Mark? Føles det ikke dejligt? Nej. Gå op og hælde vand. Åh, jeg får bare fornemmelsen. Jeg var heldig at tage noget energi med mig. Kom, næste challenge, kom. Den kom. Markus vandt saven. Det er Markus. Han har stadig peber på det spil. 2-2. Nej, 1-2. 2-0. Man må gerne vælge de samme kælder, eller vi kan også bare gå op og vælge noget. Åh, det smager godt. 3-2. Nej, 3-2 til mig. Fuck, det smager dårligt. Jeg skal have peber. Åh, nu kommer solen. Sand, sprøjten. Peber. Mm. Du ved godt, jeg elsker stærk mad. Åh, ja, det skal jeg. Skal du sgu også. Ikke min. Skal du sgu også have meget vand, hvis du elsker stærk mad. Det er det, prøv at fjerne hele din dose. Nej, min mor skal have noget jo.
Sådan der. Værsgo og spis. Der er ikke nogen, der har været chili-fjerde at klare endnu. Er det der? Eller det brænder jo på tungen. Der er ikke nogen, der har valgt den der inden. Det gør jeg bagefter. Okay. Hvad? Næste challenge. Vi optager, men den står 1-0 til Niklas. Det er også et M. Ja. Ja, 2-1. Så ja, nu kommer chiliflager. Ja. Som I kan se her. Øko. Flager. Øko, det er der altid nu. 1, 2, 3, 4, 5. Du kan også bare smule, så behøver du ikke. 5. Ja, okay. Kommer næste challenge, som der bliver nogle andre til. Nu er det Niklas og Mark. Mark, du skal have det rådigt varer. Ja. Det kan godt være, at den er lidt for varm, men at du skal have en anden slags cardigan på. Vi skal spille os selv. Ja, hvad? Hvad har du gjort? Står du og filmer det, eller hvad? Ja, så kan vi bruge, så kan vi lære lidt af det, hvis vi laver nogle fejl. Okay. 1-0. Nu står den. 1-0. Det er da godt, hvis de yngre brødre kan finde ud af, at jeg har lavet noget før. 2-1. 1-1. 1-1. Det er den der drik. Tre et. Niklas skal have en udfordring, så det kommer her. Paprika. Hvad er det godt? Så ja, nu kommer den. Skal have den klamme drik. Så ja, det kommer her. Kom nu. Sådan der. Du skal tage en ordentlig tår. Ej, det er fucking klamt. Smagte det dårligt? Mhm. Okay, nu kommer, når vi alle sammen drikker. Skal du smage det? Oh. Man kan godt smage det der chili. Okay. Åh, oh, fuck. Nu kommer Mark. Kom nu, Mark. Mig og Niklas har gjort det. Ja, nu kommer når Niklas gør det igen. Vi havde det så for dårligt til, at Niklas kunne gøre det, og Markus har lige brækket sig derovre, så ja. Men tak, fordi I gad os med. Husk at smide et like og subscribe for Niklas og Mark og mig. Og hvis vi kan ramme... Og en dommedar. Og så ses vi i næste video. Håber I, det var fedt, vi lavede sådan noget sport igen. Det er fordi, vi gerne kunne lave nogle vlogs. Det er jo meget fedt, synes vi. Der kommer snart en unboxing video snart, så ja. Yeah. Vi ses. Hej. Hej. Og hej. Niklas. Hej. Husk at like os nye drømme der. Yes. Hej. Håber der er ikke en kommentar.